Så er det drinkstid. Isterninger. Kuldsikker. Skål. Og det ser lækkert ud, mand. Helt sikkert der. Så skal jeg bare lige finde sådan noget at røre rundt med. Prøv at skubbe bare lidt, hvad der er kniv. Sådan der. Så er der serveret. Fuck, det ser godt ud, men smag på det. Top nice der. Fuck, det smager godt.